at det skal være os to for evigt. Der er så meget, jeg kunne sige. Der er så meget, jeg elsker og værdsætter i vores liv sammen. Og den største ting er vores kærlighed til hinanden. For næsten 11 år siden mødtes vi op på Grønland, hvor Ronny var op for at få en oplevelse. Nogen, jeg husker tydeligt. Du kom hjem og fortalte, at du har mødt en rigtig sød fyr. Og du fortalte, at det var hans øjne, der var så søde. Ronny, det er ikke nogen statshemmelighed, at distancen til din biologiske familie har været med mange bump på vejen. Vi elsker dig for den, du er. Vi har altid været der for dig, og det vil vi selvfølgelig også være i fremtiden. Så tilspørger jeg dig, Ronny Nicki Pedersen. Vil du have Christina Aminak Johansen, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Christina Aminak Johansen. Vil du have Ronny Nicki Pedersen, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Again and again I'll say it, I do, I do, I do. Vi har sagt ja til hinanden i dag i kirken. Ja til at elske og ære hinanden i medgang og modgang. Og det er jeg ikke et sekund i tvivl om, at I vil gøre. For I har om nogen været igennem tykt og tyndt sammen. Ronny, du mødte nogen i en tid, hvor hun var faret lidt vild. Hun havde brug for en, der så hende, som hun var, og så, hvad hun kunne blomstre til. Og det gjorde du.
din favn har hun altid haft tryghed, og det har givet hende ro til at finde sig selv og hvad hun står for. Kære Harra, så står vi her på toppen af livet. Du er det sorte og det hvide til alle mine nuancer. Du er roen før og efter min storm. Du er den lim, der samler vores familie. Du gør det så godt, og du gør alt, hvad du kan for at gøre mig til et bedre menneske og til en bedre far. Og du skal vide, at jeg er utrolig stolt af, at du er far til mine børn. Jeg har faktisk aldrig været i tvivl om, at du skulle være far til mine børn. I 13 var jeg dødelig syg, og gang på gang blev du ved med at vise mig din kærlighed. Du hang ved, da de fleste andre ville have været givet op. Jeg føler, at vi elsker hinanden helt ind til sjælen. Vi har stået i en situation, hvor det handlede om at overleve, og hvor det nemme valg måske havde været at give slip på livet. Men du vil ikke herfra, for jeg var her jo stadigvæk, og vi var slet ikke færdige med at være sammen. Jeg elsker dig af hele mit hjerte, og jeg håber inderligt, at du ved, hvor meget du er elsket af mig, af dine børn, men også af alle de mennesker, der er her i dag.